For at forstå de forskellige måder, som den medicinske videnskab kan assistere reproduktion, er det vigtigt at vide, hvordan det reproduktive system virker hos begge køn, da årsagen til sterilitet er lige stor hos både mænd og kvinder. Hovedsektionerne i kvindens reproduktive system er hypofysen, livmoderen og æggestokken. Deres aktiviteter er tæt koordineret. Hver måned udløser en af æggestokkene et enkelt æg. En handling kendt som ægløsning. Ægget bliver transporteret af en serie komplekse interaktioner mellem livmoderen, hypofysekirtlen og æggestokkene. Hypofysekirtlen er i sig selv under kontrol af en lille del af hjernen, kendt som hypotalamus. En ny menstruationscyklus begynder, når nervecellerne i dette center sender gonadotropinudløsningshormonet GnRH ind i netværket af blodkar, som omringer hypofysekirtlen. Stimuleret af signaler fra gonadotropinudløsningshormonet danner cellerne fra hypofysekirtlen et andet hormon, follikelstimulerende hormon eller FSH. FSH transporteres i blodstrømmene ned til æggestokkene og stimulerer hjernen og benene hos den ovariale follikel. Follikelen indeholder et æg og et vist antal omringende celler, som danner østrogenhormoner og væske. FSH hjælper ægget med at modne og forbereder det på udløsning. Imens follikelen modnes, forhøjer hypotalamusen udskillelsen af GnRH. Det stimulerer hypofysen til at lave et andet hormon, kaldes luteinizinghormonet eller LH. Frem til midten af menstruationscyklussen sker der i blodet en pludselig stigning i mængden af LH. Dette agerer som igangsætter for ægløsning. Inden for få minutter bliver ægget ledet igennem den frynsede åbning i enden af æggelederne. Det bliver starten på en rejse, som vil tage 5-6 dage gennem lederen og som vil ende i hulrummet i livmoderen. Efter follikelen bliver ægget omdannet til et gul-lignende legeme, kendt som corpus luteum. Cellerne fra corpus luteum danner hormonet progesteron, som forbereder livmoderslimhinden på en mulig graviditet. I den første halvdel af cyklussen, kendt som den follikulære fase, dannes der stigende mængder af østrogenhormonet, hvilket fremmer evnen til regenerering på livmoderslimhinden. Efter ægløsningen sker der flere vigtige ændringer på livmoderslimhinden. Disse ændringer gør den klar til at modtage et befrugtet æg. Ændringerne bliver skabt af en stigende mængde af progesteron fra corpus luteum. Dannelsen af progesteron finder sted i flere dage. Men hvis ægget ikke bliver befrugtet inden for den periode, forfalder corpus luteum, og faldende mængder af progesteron og østrogen udgyder livmoderslimhinden som en del af den menstruelle cyklus. Og så starter cyklussen forfra endnu en gang. Hvis ægget bliver befrugtet, forekommer der ingen menstruation, da corpus luteum bliver ved med at være aktiv og fortsætter med at danne progesteron i de første 2 måneder af graviditeten. Derefter sker der endnu talrige ændringer for at hjælpe det kommende foster.